Det er en skandale. Nu er det altså på tide at få ryddet op. Vi er jo oppe på det allerhøjeste niveau i den danske statsforvaltning, og det med nogle meget alvorlige anklagepunkter. Danmark er lige nu ramt af den største efterretningsskandale i 70 år. Forsvarets efterretningstjeneste har givet USA adgang til at spionere mod toppolitikere. Det her er jo en sag, vi ser på med meget, meget stor alvor. Og fordi sagen her den drejer sig om højt klassificerede oplysninger og potentielt set Danmarks sikkerhed, så er den omgæret af mystik. Ingen må få noget at vide om detaljerne i den her sag. Ved du helt konkret, hvad det er, tiltalen vil indeholde? Nej. Men vi har altså både at gøre med en spionchef, som er sigtet for landsforræderi, en tidligere forsvarsminister, som også var sigtet for landsforræderi, et hemmeligt samarbejde med den amerikanske efterretningstjeneste og en hel masse andre detaljer, som selvfølgelig er hemmeligholdte. Og fordi sagen her er så kontroversiel og blandt andet indeholder lækkede klassificerede oplysninger om Danmarks og USA's spiontjenesters hemmelige samarbejde, trækker den også overskrifter i udlandet. It reads like something out of a spy novel. And European leaders are piling pressure on the US and Denmark. Danish military intelligence unit supported the US wiretapping operation. Så hvordan er Danmark endt i så stor en efterretningsskandale? Okay, vi starter lige med the basics. I Danmark har vi det, man populært kalder en spiontjeneste, og som man formelt kalder Forsvarets Efterretningstjeneste. Deres opgave er at medvirke til at forebygge og modvirke trusler mod Danmark og danske interesser. De er Danmarks svar på CIA, og chefen for den her tjeneste hedder Lars Findsen. Eller det vil sige, det gjorde han, for lige nu er han faktisk sigtet for at have... Og ja, det er jo så lige det. Den her sag den begynder i august 2020, da daværende forsvarsminister Trine Bramsen hun hjemsender 5 ledende medarbejdere i Forsvarets Efterretningstjeneste på grund af mistanke om ulovligheder. Det gør hun på baggrund af en undersøgelse, som er beskrevet i den her pressemeddelelse, lavet af Tilsynet med Efterretningstjenesterne. Det er dem, som holder øje med de danske spiontjenester, og om de overholder de regler, de skal. Her står der, at tjenesten har tilbageholdt centrale afgørende oplysninger for det her tilsyn, givet tilsynet urigtige oplysninger, og i strid med dansk lovgivning kan have indhentet og videregivet en betydelig mængde oplysninger om danske statsborgere. Få dage senere kan DR så afsløre, at skandalen især handler om et tophemmeligt datasamarbejde mellem FE og den amerikanske spiontjeneste NSA. Danmark har angiveligt givet USA lov til at tappe de kabler, som leder internettrafikken mellem USA og Europa. De går nemlig lige igennem Danmark. Og det samarbejde kan have betydet, at NSA har spioneret på europæiske statsledere. Eller helt almindelige telefonsamtaler eller sms'er som dine og mine. Og det resulterer altså i, at Lars Findsen og 4 ledende medarbejdere i Forsvarets Efterretningstjeneste bliver sendt hjem. So far, so good. I december 2020 der nedsætter Folketinget så en kommission, som skal finde ud af, om der er hold i tilsynets beskyldninger her. En kommission har i dag afvist historisk hård kritik og renset en række hjemsendte medarbejdere i Forsvarets Efterretningstjeneste. Men da den undersøgelse slutter, begynder en ny sag så. Få dage inden kommissionens afgørelse sigter PET, altså politiets efterretningstjeneste, nemlig 4 personer, som er mistænkt for at have lækket højt klassificerede oplysninger fra PET og Forsvarets Efterretningstjeneste. Og en af dem er, og det kan du måske allerede gætte, Lars Findsen. De bliver alle sammen sigtet for straffelovens paragraf 109 styk 1, paragrafen om landsforræderi, som kan give op til 12 års fængsel. Men vi ved ikke præcis, hvad de her 4 er sigtet for, og det er fordi, at den her sag også er mørklagt. Ej, er det ikke lidt for plat, det der? Men ifølge DR's oplysninger, så sker det her på baggrund af mistænkte læk af hemmeligheder i danske medier i hvert fald 3 tilfælde. Det første læk er historien om NSA's kabeltapning i Danmark. Det andet læk handler om, at den danske regering har holdt en trusselsvurdering af danske børn i en syrisk fangelejr hemmelig. Og det tredje læk omhandler den terrordømte Ahmed Samsam, der ifølge DR's oplysninger var agent for politiets og Forsvarets Efterretningstjeneste i Syrien. Men vi ved som sagt ikke, hvad medarbejderne og Lars Findsen de er sigtet for. Og spionchefen selv, Lars Findsen, han er meget uenig i hemmeligholdelsen af den her sag. Da dommeren havde besluttet, at det fortsat skulle være dobbeltlukkede døre, og de gik ud af lokalet, så gik han direkte hen til journalisterne og sagde, jeg vil gerne have sigtelsen frem. Jeg nægter mig skyldig. Det er fuldstændig vanvittigt, det her, og det må I gerne citere mig for. Og nu er vi kommet til Claus Hjort, ikke? Godt. Imens alt det her står på, får regeringen hård kritik for dens håndtering af tilsynets beskyldninger.
Alle de her konsekvenser, det har haft, indtil vi er kommet herfrem, dem kunne vi have undgået. Vi synes, at FE-sagen nu vil køre fuldstændig af sporet. En af kritikerne er den tidligere forsvarsminister fra Venstre, Claus Hjort Frederiksen. Og den 14. januar kan han så fortælle, at han selv er blevet sigtet efter paragraf 109, altså den samme som Lars Findsen. Angiveligt går sigtelsen på de mange interviews i medierne, hvor han omtaler det hemmelige kabelsamarbejde. Jeg ved jo, hvordan FE har arbejdet med de kritikpunkter, som tilsynet har rejst igennem årene. Og det handler jo primært om, kommer der danske borgere ind i de her systemer, og bliver de videregivet til andre efterretningstjenester. Og med sigtelsen af Claus Hjort vokser kritikken af hele den her sag bare mere. Men jeg synes, det er meget voldsomt. Regeringen skylder et klart svar på, om de mener, at der skal rejses tiltale mod folketingsmedlem Claus Hjort Frederiksen. Den 17. februar i år bliver Lars Findsen så løsladt efter at have siddet varetægtsfængslet i sammenlagt 70 dage. Og cirka 2 måneder senere kan DR så afsløre, at PET har haft aflytningsudstyr installeret i Lars Findsens hjem for at kunne aflytte hans private samtaler. Rumaflytning er et af de mest intimiderende indgreb, man overhovedet kan forestille sig. Det kræver faktisk, at det står menneskeliv på spil eller betydelige samfundsværdier. Og selvom han er løsladt nu, så må han stadig ikke udtale sig om sagen. Og lige nu venter han på at finde ud af, om der kommer en straffesag mod ham. Men historien om FE-skandalen slutter ikke her. For den 12. maj i år indstiller Rigsadvokaten så til, at den sigtede Claus Hjort ikke kun bliver sigtet, men også bliver tiltalt, altså bestillet for en dommer. Men folketingspolitikere har det, der hedder parlamentarisk immunitet. Det betyder, at et folketingsmedlem ikke kan stilles for retten i en straffesag eller fængsles uden Folketingets samtykke, medmindre medlemmet bliver grebet på fersk gerning. Så for overhovedet at kunne stille Claus Hjort for en dommer, skal et flertal i Folketinget altså ophæve den her immunitet. Og det plejer Folketinget at gøre, men ikke i den her sag. Jeg stemmer nej til at ophæve Hjorts immunitet. Så blot en uge senere må justitsministeren droppe tiltalen. Og så må jeg skrive til Rigsadvokaten. Tak for din indstilling om, at der skal rejses tiltale, men det kommer ikke til at ske. Så mens Claus Hjort Frederiksen han slipper for rettergang, så er Lars Findsen spionchefen og nu 2 medarbejdere i efterretningstjenesterne altså stadig sigtet i sagen om en af Danmarks historiens største efterretningsskandaler. Og det er sådan cirka her, sagen står, mens vi optager lige nu. Her på kanalen kommer vi selvfølgelig til at følge den her sag, og du kan læse meget mere om den på dr.dk. Jeg har lagt nogle gode links til dig i videobeskrivelsen lige herunder, hvis du vil høre mere om den her rimelig komplicerede sag. Og så er der bare tilbage at sige, husk at abonnere på vores kanal, hvis du ikke allerede gør det, og gerne vil se flere af vores videoer i dit feed fremover.